Sådan. Så først havde vi vores EU longs, så havde vi vores EU shorts, og så efter det tog vi GU longs på New York. Inden jeg begynder, så vil jeg gerne lige hurtigt forklare, hvad inducements er. Hurtigt, ikke? Jeg kommer ikke til at gå i detaljer med det, fordi det er det er et meget langt emne. Men i hvert fald inducements, det er, når der sker, hvordan skal jeg sige det, alt fra 15 minutter og over, er hvad vi kalder for medium inducements, indtil daily og over, så er det major inducements, og det kommer også an på, hvad inducements har ledt til. Det kommer an på der, hvor en inducement stammer fra, hvad den har ledt til, om den har ledt til en ny high, om den har ledt til noget likviditet, der er blevet bygget op efter den inducement, osv. osv. Inducement må altid, eller skal faktisk altid ske inden for vores kill time, og vores zone, kill time zone, det er altid fra 9 til 12, og fra 15 til 18 Danmark tid. Selvfølgelig, nu er der ændringer i tiden, så det er selvfølgelig noget helt andet. Ja, så jeg tror, det er klokken 8 hos Danmark, noget i den stil. Men i hvert fald, det er meget vigtigt, at en inducement, det sker der. En inducement, det er, når både likviditet bliver sweepet, og en structural low, der bliver sweepet. Så en structural low er en low, der leder til en ny high, som har ledt til likviditet. Så den har ledt til likviditet, og den her high har ledt til likviditet. Det har været Asian low. Så det er likviditet. Vi har derudover også en major inducement, og det er typisk på previous daily lows. Okay? Det kalder vi typisk for major inducements. Okay, en anden detalje, det er minor inducements, leder til 5 minutter move, det er omkring medium inducements. Medium inducements, de leder til the move of the session, og major inducements leder til move of the week, move of the just bias. Bias vil typisk ændre sig, hvis det sker. Og ja, det vil ikke sige, at for hver gang der sker en previous daily low sweep, så er det bare en inducement. Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Det kommer an på, hvordan markedet så reagerer derefter. Okay, vi har lige ramt take profit 5 på Bitcoin sales, så det er godt. Men i hvert fald, lad os gå hen og direkte begynde med at analysere markedet. Først og fremmest, hvis vi går på 15 minutter, de timeframes, som jeg bruger, det er daily, det er nogle gange weekly, det er daily, 1 hour, 4 hour, så er det 15 minutter, jeg bruger rigtig meget 15 minutter, I kommer til at se, jeg kommer til at rykke meget frem og tilbage, fra 15 minutter tilbage til 15 minutter, og så har jeg 5 minutter, 3 minutter og 1 minut. 2 minutter bruger jeg ikke, og 4 minutter bruger jeg heller ikke, og jeg ved ikke engang, hvorfor den er der, jeg kunne faktisk fjerne. Så det er 1, 3 og 5, jeg bruger generelt. Så I kommer til at se, hvor meget jeg rykker frem og tilbage fra 1, 3 og 5 og 15. Dem bruger jeg rigtig meget. Okay, så hvad ser vi? Lad os først og fremmest snakke om market structure basis. Okay, boom, vi tager vores bedste ven, highlighter tool. High, low, high, low, der leder til en lower high, der leder til en lower low. Okay. Hvad ved vi om smart money traps? Smart money traps er typisk nogle zoner, som ikke leder til noget, som også får en reaktion. Okay, jeg gentager det lige. Så typisk smart money traps, det er først og fremmest en zone, der ikke leder til noget. Det vil sige, den ikke leder til for eksempel en change of character, eller en break of structure, eller whatsoever. Vi ved også, en smart money trap, det kan kun blive smart money trap, hvis den får en reaktion. Og der er mange mennesker, der glemmer den her faktor. Fordi smart money trap, det siger sig selv. Smart money. Okay, hvem er smart money tradersne? Det er typisk dem, der lige er begyndt på smart money og tænker, okay, det er en demand zone. Okay, fint nok, den har ledt til en, lad os sige, break of structure, eller den har bygget noget likviditet. Så går den ned til demand zone, bum, det er vores demand zone. Og så får de den reaktion, de kommer i profit, men de ved bare ikke, at de blev så sweepet. Fordi det var en smart money trap. Det var et smart money trap.
Og det er meget normalt, at man nogle gange ikke, altså den kommer slet ikke tilbage til de smart money trap. Så for eksempel den her, nej, jeg havde en, jeg viser den senere. Jeg tror, den ligger på GU. Jeg havde på de der GU buys, som jeg tog i dag, jeg havde et smart money trap lige nedenunder, men den kom aldrig ned, fordi jeg forventede, at den gik ned, sweepede den, og så går jeg på buys. Men det skete aldrig, så jeg tog bare en continuation trade. Og vi kommer også nok til at snakke om en continuation trade og en normal trade, og så har vi også aggressive trades. Okay, så 15 minutter. Okay, vi har den her low, som ledte til den her high. Hvorfor er den her low attraktiv? Fordi hvis vi går ind på 15 minutter, så kan vi se 1, 2, 3, 4 taps. Hvad vil det sige? Det vil sige, det er trendline liquidity. Lad os prøve at gå på 5 minutter, så ser den meget bedre ud. 1, 2, 3, cirka 4 her, og så 5. 5 taps er en meget stærk indikation for, at det her, det er trendline liquidity. Derudover så leder den til en high, som så ledte til likviditet, og den her high, det var, okay, den snakker vi så om, når vi snakker om EU sales, så snakker jeg om den her high, fordi den her high er ikke et smart money trap, og det var noget, jeg først fandt, noget jeg først indså, da reaktionen kom. Derfor jeg så tog en sell efter det, og ikke tog den her som et smart money trap. Jeg ved godt, den er stadig markeret som smart money trap, men jeg så den ikke længere som et smart money trap efter. Men i hvert fald, så derfor er det her en low, jeg vil kigge på. Den leder til likviditet, den leder til en high, som bygger noget likviditet, og det er en 15 minutter low. Og husk, 15 minutter spiller rigtig godt med 1 minut. Husk det, meget vigtig detalje. Okay, så hvad sagde vi? Vi siger altid, at Frankfurt er likviditet. Asia er altid liquidity. Så det vil sige, vi vil gerne have vores inducement sker inden for vores kill time zone. Og vores kill time zone er i London session selvfølgelig. Og den her inducement, den sker først i Frankfurt session. Og vi ved jo, at Frankfurt session, jamen det er likviditet, så vi vil ikke se det her som en inducement. Okay, men du sagde, at for hver gang en low bliver sweepet, så vil der komme en reaktion. Lige præcis. Der vil komme en reaktion, men hvis loan er blevet induced uden for vores session, så venter vi på en reaktion. Vi tager ikke direkte en aggressiv entry. Det vil sige, jeg tager for eksempel ikke en entry ud fra en imbalance hertil. Okay, jeg tager ikke en imbalance herfra hertil, og så derfra markerer en buy. Okay, full take profit på Bitcoin sells. Sindssygt. Okay, så efter en inducement, så vil jeg forvente en reaktion. Så kigger jeg, og så venter jeg på en reaktion. Og typisk det, der sker altid inden for den første time fra hver session, ikke fra hver session, men typisk fra London, så vil der komme et liquidity sweep. Fordi vi ved, Asia er liquidity build-up. Frankfurt er liquidity build-up. London er liquidity sweep. Overlap session er consolidation eller liquidity. Og så har vi New York, som kan gøre to ting. Reverse eller continuation. Og så har vi Asia session igen. Men en meget vigtig detalje, det er at huske Asia, Frankfurt, det er liquidity. Og så har vi London, der altid skal sweepe. Altid. Og vi har noget liquidity cycle. Vi ved, at der skal ske et unintentional move, som inviterer de early buyers, så det vil sige smart money traps. Det vil være trendline traders. Det vil være break and retest traders. Alle de her retail traders, der hopper ind for tidligt, de bliver stoppet ud, og så kommer bankerne ind. Og det her sker altid i starten af London session. Altid. Altid. No discussion. Og det vil jeg lige hurtigt bevise her. Okay. Så. Okay, hvad kan vi se her? Så igen, vi bruger vores bedste ven først.
low, high, low, high. Og det er faktisk bare det, vi har brug for. Fordi, hvad kan vi se her? Vi kan se først og fremmest selvfølgelig, Asia Low er blevet sweepet, og typisk når Asia Low bliver sweepet, så vil vi typisk købe derfra, alt efter reaktion og inducement. Vi kan se en medium inducement er kommet, er sket, og derfra hele vores bias er lige nu bias, undskyld. Men pro trend på higher time frame, det er bearish. Okay, lige nu EU og GU higher time frame er bearish. Men vi ved altid, når en bil kører for langt, så skal den tanke op. Og når markedet skal tanke op, så skal det retrace for at grab noget liquidity, og så gå ned igen. Og på vej op, når det retracer, så bygger det typisk noget liquidity, trendline liquidity, whatever. Trendline liquidity, eller whatsoever, equal lows, eller whatever, og så sweeper det. Altid, når markedet skal retrace. Så pro-trend er bearish. Counter-trend er bullish. Så altid, når det counter-trend, så altid sigt efter 1-3, 1-4, 1-5. Ikke efter surrealistiske risk-reward. Så lad os kigge her. Efter det her, så venter jeg på et impulsivt move. Fordi jeg ved, et impulsivt move i Frankfurt session, det vil sige hvad? Likviditet. Fordi vi sagde, at vi ved, okay, vores bias er bullish. Vi ved, der kommer et impulse move. Vi ved, Frankfurt er liquidity. Alt det her tyder på hvad? Det tyder på, early bias er tappet ind. Early bias er tappet ind i det her move her. Early bias er tappet ind her. Der kommer impulsive candlesticks. Og impulsive candlesticks, det tyder også på en anden ting. Og det er det bias, der er i kontrol, eller er det sellers, der er i kontrol? Og hvis vi kigger her, herfra og her til vores entry cirka. Hvilke candlesticks er større? Bullish eller bearish? Og hvis du sidder og analyserer det, så vil du se, at det faktisk er bullish. Bullish er meget impulsivt her. Bullish giver store candlesticks. Det kan godt være bearish er flere candlesticks, men bullish har større candlesticks. Og det vil sige, bias er i kontrol. Bias kommer ind her, early bias. Vi kan se break and retest traders. Break and retest, det er når markedet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er når break and retest, det er når markedet kommer ind, breaker, og så laver det en retest her. Så vil folk typisk sælge her. Der er folk, der vil sælge her. Der er også nogen, der vil købe her for resten. Break, retest. Og så er der også nogen, der laver break, retest. Så det er en meget, meget attraktiv zone. Hvordan ved jeg, at det er en attraktiv zone? Jamen det er fordi, hvis jeg kigger også lidt tilbage, så kan jeg se, at markedet tapper ind 1, 2, 3 gange, og en 4 gang her. Så det her, det er faktisk en zone, som er respekteret i forhold til retail, og support and resistance traders osv. Udover det, hvad kan jeg så se? Jeg kan se trendline traders her. Og igen, læg mærke til tidszonen. Alt sker inden fra Frankfurt. Alt det her er inden fra Frankfurt. Equal highs, Asia, Frankfurt. Trendline, Frankfurt. Alt det her tyder på hvad? Tyder på liquidity sweeps. Okay, trendline. 1, 2, 3. Hvad er det? Trendline. Så alt det her, det giver mig indikation på, at markedet skal opad. Super. Hvad har vi så? Så har vi divergence. Divergence, det er, når du kigger på GU og EU på samme tid. Vi ved jo, at EU og GU har correlations, og de bevæger sig på samme måde. Næsten altid på samme tidspunkt også. Okay? Så hvis vi... okay, det bliver alt for teknisk nu, men vi gør det. Hvis vi går tilbage til London,
tror, GU har ramt full take profit, lad mig se. Nej. Okay. Så. Super. Læg mærke til det her. Okay, hvis vi kigger her. Hvor er min highlighter? Der. Okay, igen. Bedste ven. High, low, high, low, high, low, high, low. Cirka equal lows her. Nej, undskyld, ikke equal lows. Se, meget vigtig detalje her. Det var godt, jeg lige nævnte det her. High, og så high her. Hvad er det her? Dem, der har fulgt med fra starten, ved lige præcis, hvad det her er på 1 minute. Det her er ikke en change of character. Det her er ikke en break of structure. Men hvad er det her så? Hvorfor er det lige præcis den her candlestick lige sweeper med 1 pip, 2 pip og laver det her kæmpe push? Det er jo ikke bare retail det her. Det er et bank move det her. Hvorfor? Fordi der sker en minor inducement. Og som jeg sagde, minor inducement leder lige til de næste 5-10 minutter. Og som vi kan se, 1, 2, 3, 4, 5, 6 minutter. Okay? Så læg mærke til den her zone. Så hvis vi kigger på den her low, som vi har markeret her. Den her low, som jeg lavede en entry fra. Den her low og den her low her. Kan I se, hvad jeg mener? Og det, undskyld, det er sådan her, det skal se ud. Den her low og den her low. Se, den her low, vi er blevet enige om den her induced. Fordi hvis jeg kigger på EU, og jeg prøver at finde en entry på EU, og jeg kan godt lide price action på EU, men jeg kan ikke se en inducement, der leder til det her. Hvorfor kom det her? Jeg vil gerne have en grund til, hvorfor det her det kom. Og der er jo ikke en grund her. Så hvad gør jeg? Jeg kigger på correlation instruments. Så kigger jeg på GU, og jeg kan se, okay, en minor inducement leder til det her move på EU og GU. Hvilket bekræfter for mig, at det her det er early bias. Fordi vi ved, at en minor inducement leder kun til 5 minutters move. Derudover giver det mig en bekræftelse på, at det taber ind på en trendline, som gør det så til det her move er et kæmpe likviditetssted. Så derfor var det her min første TP, som absolut blevet likvideret. Okay? Så det her var divergence. Vi kan se, det her move lead til det her, og det her, den her low, det er basically den samme low herhen, eller cirka den, ja, det er faktisk præcis den samme low, som tappede ind i en demand zone. Det er basically bare det. Og det er derfor, den her, det er en divergent. Okay? Og hvis der er spørgsmål, så må man meget gerne skrive til mig privat. Okay. Så det her, det var så early bias, take profit 1 her. Og nej, faktisk, hvis en ting, I skal forstå, det er, at normalt min take profit 1 ligger på 3%, okay? Men hvis der kommer en break of structure, så vil jeg altid tage det her som take profit 1, okay? Meget, meget vigtigt detalje. Det skete, jeg tror, det skete i går eller tidligere i dag, hvor vi tog en trade, den havde stadig ikke ramt 1-3, men jeg satte den på break-even. Hvorfor? Fordi der skete en break of structure på lower time frames. Okay, meget vigtigt detalje også. Okay, take profit 2, hvor var det henne? Det var på, hvis vi går på 15 minutter. Hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan ikke huske det hele rigtigt. Okay. Så markedet var allerede her, da det havde ramt take profit 1. Det vil sige, at der var kun den her imbalance tilbage. Så det jeg gjorde, det er, at jeg markerede den her. Den her start af en SMT. Jeg forklarer lige om lidt, hvorfor det er den SMT. Og slut af SMT var det her. Og full take profit var den her. Okay, lad os snakke om det.
Hvorfor var det en SMT? Så igen, til dem, der fulgte med fra starten, de ved lige præcis, hvorfor det her det var en SMT, men jeg prøver at forklare det en gang til. Meget simpelt. Vi sagde, en SMT leder typisk ikke til en ny low. Men den her, det gjorde den. Så hvorfor er det her, det er en SMT? Okay, lad os prøve at kigge på det. Vi ved, at en SMT skal lede til noget likviditet. Trendline. Hvad mere? Equal high. Hvad mere? Frankfurt. Og vi sagde Frankfurt session er typisk. Og faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg tror, min Asia session er lidt fucked, fordi jeg er udenbys, men i hvert fald, den er inden for Asia og Frankfurt. Jeg ved ikke, om det her det er Asia stadig, men i hvert fald Frankfurt Asia. Det her det er i hvert fald likviditet, det er det, jeg prøver at sige. Okay, så derfor var det her en SMT, som jeg ikke vil forvente noget fra. Og det er derfor, jeg så forventede, at den her, det var som en take profit. Vi kan se, kig, det var det, jeg snakkede om. Det her var en supply zone, ergo SMT. Kan I se reaktionen, vi får? Vi får den her candlestick. De her candlesticks, det får folk til at tro, okay, ved du hvad? Vi er profit. Den kommer aldrig tilbage. Og så det, der sker, det er, at så den rammer vores full take profit, og vi tjener 5,5% eller 5,6% på den her. Okay. Det var så vores første trade. Så har vi den her trade, som er lidt mere indviklet. Igen, vi kigger. Okay. Lad os se. Okay, lovely stuff. Vi har equal highs. Vi har equal highs. Vi har equal highs, som bliver sweepet, hvilket gør det her til en stærk zone. Ikke også? Og den laver change of character, og jeg ved ikke hvad, Så folk vil typisk have taget det her som en hvad? Som en supply. Demolished. Hvorfor er det her ikke en SMT? Fordi den ikke giver os en reaktion. Derfor er det her ikke en SMT. Det er bare præcis. Okay? Så folk vil tage sales herfra. Men vi ved også, at den her zone er en stærk zone. Altså den her zone, måske den ikke blevet respekteret, men den ledte til noget, den gjorde noget stort i markedet. Den sweepede trendline, den sweepede det her, den sweepede det her, den sweepede det her, alt det her, vi har snakket om tidligere. Okay? Så det her, det er en stærk zone. Så det vil sige, hvis den her bliver breaket, okay, lad os se, hvordan den ser ud på 15 minutter. Jeg vil bare gerne bekræfte det. Okay. Okay, nice. Så, hvad er det her? Hvad er det her? Det er equal lows. Okay, lovely stuff. Hvad er det her? Det er en high, der leder til en low, som leder til en ny high. Det vil sige, det her, det er en hvad? Det er ikke en break of structure, men det er en hvad? Det er en inducement. Jamen, Riese, hvorfor er det en inducement? Fordi vi har break and retest traders lige her på den her zone. Okay? Kan I se den her zone, hvor mange gange den bliver taget? 1, 2, 3, 4. Okay, break and retest zone. Hvad har vi ellers? Vi har equal lows. Okay. Hvad har vi ellers? Den leder til en ny low. Alt det her, det tyder på, at det er en inducement, og ikke en hvad? Og ikke bare en break of structure. Fint, så vi ved, det er en inducement. Vi sagde på 15 minutter, når en high bliver induced på 15 minutter, hvad vil det sige? Hvad vil det sige? Hvis vi har en medium inducement, hvad vil det sige? Det vil sige, at markedet skal lave en reversal. Vi ved, at markedet skal lave en reversal. Men igen, som jeg sagde, fordi at jeg allerede havde taget den her buy, som jeg havde tænkt op i mit hoved, var the move of the session, så tænkte jeg, ved du hvad? Jeg tager ikke en trade. Med mindre jeg får et A+ setup. Og et A+ setup, det er, når du ikke
tager en aggressiv entry. Det er, når du venter på flere ekstra confirmations. Så udover den her confirmation, så selvfølgelig, jeg kunne have taget en sell på den her supply og alt det der. Men hvad gør jeg? Jeg venter på, markedet printer noget likviditet, og sweeper likviditet, og så er der expansion. Yes? Unintentional move, hvor markedet printer for early sellers, i det her tilfælde, fordi det er sales. Early sellers, de bliver sweepet, så kommer der expansion. Alright? Lad os se. Lad mig lige prøve at slette det her, så kan jeg markere det til jer live. Okay, hvad kan vi se? Okay. Alright, hvad har vi her? Vi har low, leder til en high, som inducer den her high. Den her giver os det her push, laver en ny low, som leder til en ny high. Okay, lovely stuff. Lad os kigge her. Først og fremmest, hvad har vi her? Hvad har vi her? Er det her en demand zone? Er det her en demand zone? Nej. Hvorfor er det ikke en demand zone? Det er en SMT. Jamen, hvorfor er det en SMT? Okay, lad os kigge på det. Hvad er det her? Trendline. 1, 2, 3. Trendline liquidity. Bang. Okay, fint nok. Det er en ting. Hvad kan vi ellers se? Okay. Okay, vi kan se. Vi kan se, de her zoner er break and retest. Markedet kommer ned, breaker, retester, folk vil købe her. Okay, hvad har vi ellers? Lad os se. Alright. Hvad er det her? Det er equal lows. Det kan godt være, at det miner equal lows, men de bliver induced. Og det er derfor, det leder til det her lille move. Men kig meget vigtig detalje nu. Okay? Meget vigtig detalje. Lad os prøve at gå på 3 minutter. Måske den er lidt mere klar. Ja, jeg ved ikke helt, om den er klar, men i hvert fald, der er en lille inducement her. Vi ved, når der er en lille inducement, så i det mindste, så skal den lave en ny high. Om det er på 1 minute, på 5 seconds, whatever. Når der skal en inducement, så i det mindste, den skal lede til noget. Måske ikke en helt reversal for move of the session, men den skal i hvert fald lede til noget, korrekt? Så hvis vi kigger her, så burde den her, efter det her push, burde have ledt til en high. Og det gav mig ekstra confirmation på, at markedet vil gerne ned. Så hvis markedet havde breaket over den her, og så havde gået ned, så var sales invalid. For mig. Hvorfor? Fordi inducement er sket til bullish. Og om det er en lille bullish, om det er en stor bullish, jeg er ligeglad. Der er noget, der spiller imod mig. Så er det ikke et A+ setup længere. Og jeg var allerede i bid, så hvorfor skal jeg tage den? Og også, du ved. Så lader den bare være. Så fordi den her, den ikke breaket. Udover det, vi får en 2-leg entry. Vi får også en 2-leg entry her. På den her supply, som bliver tappet ind, som giver en change of character, eller det er faktisk en internal change of character, vi får. Og så tapper den ind i en decisional, eller whatever. Og så går den ned. Så det er også en entry, men det var ikke en præcis entry, vil jeg sige. Så i hvert fald, equal lows bliver sweepet. Trendline skal blive sweepet. Vi har bring and retest, som allerede er blevet sweepet. Så alt det her, det er allerede sket. Hvad gjorde jeg så? Fordi at markedet failede til at lave en ny high, og den failede til at lave en ny high, det tød på, at markedet vil gerne ned, sweepet equal lows, gain inducement, så forventede jeg, at det skulle op. Men fordi det failede, hvad gjorde jeg så? Meget simpelt. Hvad gjorde jeg så? Jeg gjorde sådan her. Boom. Ventede til næste candle close lige under den. Det er, hvad vi kalder for en aggressiv continuation trade. Close her. Stop loss tog jeg på 3 minutter.
her. Og det vil sige, at vores entry var cirka på den her kantet, så jeg tog stoplossen cirka på den her high her. Gik på 1 minute, gik på 15 minutter. Og så kigger jeg på profit targets igen. Entry er bestemt nu. Så kigger vi, hvad kan vi sigte efter? Hvad kan vi sigte efter? Hvor er vi hen? Hvor er vores position hen? Der. Okay. Først og fremmest, så kan vi se på 15 minutter, hvad er alt det her? Det er trendline. Okay? Det er trendline. Så allerede der ved jeg, det her er en TP. Okay, lad os tegne den op. Det her er en TP, som jeg vil kigge på. Hvad har vi ellers? Så har vi en major inducement. Lad os snakke om en major inducement. Lad os kigge på daily. Lad os kigge på daily. Hvor ligger previous daily low? Det ligger her. Så tegner vi en linje her. Previous daily low, vi tegner en linje. Jeg skal lige huske, hvad jeg gjorde. Jeg tror 5 minutter så. Så går jeg ind på 5 minutter. Nej, undskyld, 1 minut. På det profit targets nu. Et minut. Stop loss på 2,7 pips. Først TP. Vi havde allerede tegnet den her TP. Men på 1 minute vil jeg også finde nogle TP. Først TP på change of character her. Så det vil sige, alt efter det her er break-even. Okay, alt efter det her er break-even. Næste TP. London Lows. Det er cirka her. Tredje TP på den her medium inducement, vi snakker om. Ikke også? Den her medium inducement, 15 minutter low, som sweepede en medium inducement, så det er vores nye external inducement. Vi har extern inducement, og vi har intern inducement. Extern inducement, det er the move, altså for eksempel herfra. I ved godt, hvad ekstern er. Det er generelt, okay? Det er vores generelle move. Så vores generelle, inducement. Og så har vi internal inducements herinde. Okay? Så i hvert fald. Så vores external inducement, og så sidst men ikke mindst, vores major inducement på previous daily low. Så vores TP lå på omkring de der 6-8%. Alright. Det var vores næste trade. Husk, stil spørgsmål, hvis der er noget, så skriv til mig privat. Så læser jeg bare fra telefonen. Okay. Oh, this shit gets boring as well. Jeg forstår ikke. I hvert fald. Prøv at imagine, det samme skal bare ske hver dag, og så tager du bare trades. Basically bare det. Det er godt, selvfølgelig, alhamdulillah for alt, men det er fucking crazy. Alright, så tager vi GU. Vores sidste trade. Jeg lukkede den her. Så er det derfor. Alright. Jeg lukkede den faktisk ikke. Jeg lukkede den her omkring. I hvert fald. Alright. Lad os kigge på GU. Igen. Kigger på daily. Hvad har vi på daily? Alright, let's kigge. Don't mind my charts.
ser alvorligt ud. Okay, først og fremmest, vi har, jeg kan ikke engang selv se det. Vi har previous daily low herover, når jeg har allerede tegnet den. Previous daily low herover tegner en linje, så jeg ved, hvad min major inducement ligger hen, hvor den ligger. Okay? Hvorfor forventer jeg også et bullish move? Fordi vi er på en daily imbalance. Udover det, så kan vi se weekly, det her det er weekly, jeg ved godt, jeg er på daily, men hvis man zoomer ud og er på de weekly time frame, så kan man se, okay, det er weekly equal lows. Så er en rigtig stærk indikation, og der skal en inducement, og der kan ske en bullish reaktion. Men hvis vi kigger og zoomer lidt mere ud på, hvorfor den ikke giver os en stor reaktion opad, så er det fordi, at den har ramt en monthly supply. Og vi ved, markedets strukturfaser, the big move, retracement, completion of the retracement, big move, så videre, ikke? Så den har lige været inde i fase 3, og nu er den i gang med fase 1 igen, og kommer med store candlesticks nedad. Så vi ved, the pro trend on the higher time frame narrative is bearish. Så bare fordi den laver en inducement, er det ikke ens betydende med, at vi får the move of the year, alright? Og bare lige the move of the session måske, eller the move of the day, eller whatsoever. Vi får måske ikke det største move, men vi ved i hvert fald, at vi skal opad, når der skal en major inducement på daily, på weekly, på imbalance. Alt det her, det tyder på, at markedet vil op. Okay, nu går vi ned til 15 minutter, hvor der bliver lidt mere spændende. Så kigger vi, okay, previous daily low. Hvorfor er det her en inducement? Først og fremmest, fordi det er en daily low, og det vil sige, at der er masser af likviditet, og det er en wick, og så videre. Udover det, så kan vi også se, at markedet er en New York low, og vi ved, session lows og session highs har været likviditet. Udover det, så leder den til hvad? New York high, som også er likviditet. Så igen, inducement er når en structural low eller structural high leder til en structural low eller structural high, som leder til likviditet and everything. Alright? Tænk, jeg bruger min fredag på det her. Og tænk, I gider at bruge jeres fredag på det her. Alright, så i hvert fald. Okay, lad os se. Alright. Okay. Jeg tænker umiddelbart, skal vi bare slette alt det her. Okay. Alright. Først og fremmest, hvad kan vi se? Trendline liquidity bliver buildet. Og husk, som jeg sagde, når en inducement sker uden for vores session, så venter vi på hvad? Går vi bare direkte på buying på en aggressiv entry? Nej, det gør vi ikke. Hvad gør vi så? Vi venter på en reaktion. Det vil sige, vi venter på liquidity build-up, vi venter på liquidity sweep, og så hopper vi med på expansion. Alright, super. Hvad kan vi se her? Okay, vi tager først, vi har trendline liquidity. Vi har break and retest. Markedet former en low, high. Low, high, som leder til en ny low, som så kommer op, tester og går ned igen. Det vil sige, folk gør hvad her? Går de på buys eller sells? Retailers går på sells. Hvad sker der så? Direkte. Impuls. Boom. Hvad vil det sige? Vil det her sige, at markedet gik bare op, eller vil det sige, at det er bankerne, der gik op her? Der manipulerede markedet. Det vil sige, at bankerne manipulerede markedet. Hvorfor? Fordi der ligger... Hvor er min emoji? Hvor er den der emoji? Okay, i hvert fald. Der ligger bare penge. Det var det. Jeg prøvede at finde penge emoji.
Okay, der ligger dead money der. Der ligger dead money. Der ligger dead money der. Der ligger equal highs, det er første likviditet. Hvad kan vi ellers se? Hvad kan vi ellers se? Vi kan se en internal change of character. Hvad kan vi ellers se? Hvad kan vi ellers se? Vi kan se en break of shock, break and retest, som tyder på liquidity, fordi folk, de hopper ind her. Boom. Stop losses lige over highs. Så har de TP på et eller andet surrealistisk noget. Hvad har vi ellers? Hvad har vi ellers? Okay. Vi har en minor inducement. Hvorfor er det her en minor inducement? Fordi det er equal lows, som leder til en high, som leder til equal highs. Så det her, det er en hvad? Minor inducement. En minor inducement leder til hvad? Til de næste 15 minutter cirka. Lad os se, hvor mange minutter er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, cirka 13 til 15 minutter. Okay? Så det passer perfekt med vores beskrivelse af begrebet. Alright? Hvad kan vi ellers se? Vi kan se divergence igen. Jeg har allerede forklaret divergence, og det er lidt teknisk, og jeg gider ikke at forklare det igen. I hvert fald, divergence igen. Markedet printer en inducement her. Okay? Og udover det, meget vigtigt, det er, at typisk, når der sker en major inducement, eller medium inducement typisk, så vil markedet konsolidere lige pludselig, og det giver ikke en reaktion for folk. Men det vi ved, det er, at vi ved, hvad er det her? Det er en resistance. Hvad er det her? Det er en support. Så hvad sker der så? Market breaker. Hvad gør folk? De hopper ind på sells. Okay? Og vi ved altid, når lows bliver sweepet i et range market, så hvad sker der så? Så skal markedet op og sweep highsene her. Altid. Så det er en invalidation zone. Den her zone må du aldrig nogensinde nærme dig. Aldrig. Okay? Meget farlig zone her. Fordi det er her, hvor alle pengene ligger. Der ligger nogle gange trendline, der ligger alt muligt her. Okay? Så i hvert fald, så venter du. Okay, early bias bliver printet. Kan I se, hvad jeg mener med early bias? Kan I se, hvor den hen? Der. Boom. Early bias der. Okay, hvad sker der så? Markedet printer en imbalance. Så spørger I mig, okay Riso, hvorfor tror du den ikke fra en decisional? Okay, så vis mig en decisional. Hvor ligger der en decisional på det her move? Der ligger ikke en decisional, fordi vi ved, at en decisional skal ligge under 50%. Det er en ting. En anden ting, vi ved, at en decisional kommer kun efter en break of structure. Er der en break of structure på det her move? Nope. Det vil sige hvad? Det vil sige, det giver ikke mening at kigge efter en decisional. Alright. En anden ting, vi ved, det er, at når markedet ikke laver en engulfing candle, eller det ikke laver en indecision candle, eller whatever candle, alle de der mærkelige candles, hvis den ikke laver den, så er det typisk ikke en grund til at gå ned til demand zone hernede. Og sidst men ikke mindst, når det er en inducement candle, så vil den aldrig nogensinde blive taget som en demand zone. Så er det bare en inducement, og så skal markedet bare op, og det printer derfra en demand zone. Men her printer du så ikke en demand zone. Hvad printer du? Okay, lad os se. Bum. Går på 3 minutter igen. Hvad er det her? Hvad er det her? Vi kan se, der er en imbalance. Okay, den er måske ikke klar, den er for lille. Hvad kan jeg så se på 1 minute? Jeg kan se store imbalances på 1 minute. Alt det her. Jeg tog den fra den her wick til den her wick. Det var meget reasonable. Jeg vil ikke tage den her, fordi hvad sagde jeg? Markedet vil typisk ikke komme herned, fordi hvad? Fordi det her er en inducement candle. Så jeg tog den fra sidste bearish candle, og det var her. Passer perfekt med den her. Entry selvfølgelig altid på 50%, og ikke på starten af en imbalance, så du får en en høj risk reward. Ja, det var faktisk meget farligt. Vi var tæt på at blive likvideret der. Så i hvert fald, entry på 50%, stop loss på slutningen af imbalancen, eller hvis man vil gerne være sikker, så lige et par pips under, så får du stadig en 1-8. Jeg fik så en 1-9. Så ja, det er i hvert fald det, og så igen,
Smart money trap. Hvorfor er det her et smart money trap? Fordi, okay, ja, Riso, det leder til en ny lov. Nej, det gør det ikke. Lad os kigge ordentligt. Lad os kigge ordentligt. Okay, ikke så ordentligt. Sådan der. Vi tager vores bedste ven. Low. High, faktisk. High. Low. Giver en reaktion til den her demand zone her. Hvad sker der så? De bliver sweepet. Okay, hvem er den her? Den general high. Den structural high. Der leder til hvad? Equal lows. Så hvad er det her? Hvad er det her? Det er en SMT. Hvad sker der så med en SMT? Den giver os en reaktion, så vi ved, at folk er gået på sales, men vi ved også, at det er en fake reaktion. Så vi tager det ikke som en invalidation model. Hvad er en invalidation model? En invalidation model er, når en supply bliver ramt før din demand zone, før din entry, så er din demand zone typisk invalid. Men fordi vi ved, at det her det er ikke en supply zone, og det er en SMT, så ved vi, at vores demands er stadig valid. Alright, så det passer perfekt med, at den giver dem en reaktion, og så bliver det sweepet igen. Kan I se, at det her bare et move opad, eller er det bankerne, der kommer ind? Det er bankerne, der kommer ind. Ses med alle de her. Alle er blevet sweepet. Alright. Profit targets. Profit targets. Først og fremmest, vi kigger på hvor 1-3. Altid på 1-3, sikrer 50%, så du altid er profitabel. You will never turn your winning trade into a losing trade. Så altid 50%, så du altid 0,5% i profit. Altid, no matter what. Selvfølgelig, hvis din analyse er rigtigt, ikke? Men i hvert fald, 3% break even. Perfekt. Hvad gør vi? Så her, vi kan se, break of structure er tæt på. Så hvad gør jeg? Jeg sætter bare første TP på break of structure, fordi det er en bedre zone at markere. Okay, første TP. Hvor vores andet TP? Hvor tror I? Det er vores SMT. Tredje TP. Næste trendline tab. Her. Faktisk, jeg tror også, jeg satte en på 50% af den her imbalance herovre, fordi og nej, jeg ved godt, det er ikke en imbalance, men hvis vi går på higher time frame, så det er en imbalance, så jeg tror bare 50% af den, og det er derfor markedet respekterer den og reagerer lidt fra den og giver dem lidt håb, og så vi ses. Og næste TP, det var trendline liquidity her, og det var faktisk her, jeg gik ud. Var det ikke? Tror jeg, det var. Så, nej, det var det ikke. Det var det ikke. Men det var her i hvert fald, markedet reagerede. Jeg gik ud her omkring, så vidt jeg husker. Og så havde jeg full TP på Asia High, som er en eller anden mærkelig grund af London Highs hos mig. Men det er i hvert fald det her. De her equal highs var så min full TP, og det giver en 1-5. Og lige nu har jeg selvfølgelig lukket den, og til jer, der kom for sent, så er det lidt nederen, at de ikke så det, men jeg havde i hvert fald live profits, hvor jeg viste pengene, og hvordan jeg lukkede dem, og så videre, så just for motivational purposes. Så i hvert fald, det er i hvert fald det. Ja, men jeg håber, I har fået noget ud af det her. Det var bare et hurtigt spontant opkald. Husk, hvis I gerne vil med på signalgruppen, så husk, skriv til mig. Er der til signalgruppen. Signalgruppen er meget mere crazy, mere på guld og så videre. Hvor vi også runner en crazy profits, to be honest. Så husk, jeg har en signalgruppe, og det er bare deposit, og så kommer du ind. Det er ikke noget, hvor man skal betale eller whatever. Eller man kan også selvfølgelig vælge at betale månedligt til mig, så hvis I hellere ved det, så kan man bare betale månedligt, og så er man bare der ingen binding, intet. Men i hvert fald, det er i hvert fald det for de her 3 trades. Jeg håber, I fik noget ud af det. Jeg håber, I har fået skrevet noter. Hvis ikke, så har jeg en god nyhed. Jeg har recordet det her, så jeg uploader det på YouTube. Så kan I se den om igen, og pause den, og skrive noter, og så backteste det, og se det på markedet, og så videre, og så videre. Meget, meget vigtigt. Og husk, nogle gange, det er lidt svært at forward-teste, og det er fordi, at det kræver backtesting, før du begynder med at forward-teste. Fordi på live market er det meget svært at se, okay, det her det skete.
You just need to backtest, my guy. Okay? Det er det eneste, du har behov for. Så ja, det er basically det. Jeg håber, jeg har fået noget af det. Og jeg håber, I nyder at lide. Jeg håber, I nyder trading. Til alle dem, der ikke trader, skal bare fucking komme i gang med. Alright? Med det så sagt, tak for denne gang. Jeg håber, I får en fantastisk weekend. Så ses vi på den anden side. Ha' det godt.